Senegalza, my great uncle sweet, tell me what's the time, a hundred times. Finansmanden Claus Riskær Petersen. Værsgo, Claus. Over 500.000. Tak, den time. Den er ulovlig. Over 500.000 danskere, som har den fornøjelse at tage et nydelsesmiddel, ikke kan gøre det uden at bryde loven. Ligesom folk tager en øl, eller folk tager en snaps. At tage sig en joint og ryge sig en fed, det skal man have lov til. Mange af de politikere, der sidder dernede, de kommer fra fjerne egne af det her land. De kommer fra vandkantsdanmark. Det, der er min hilsen, og det, jeg beder jer om at tænke på, det er, at fri cannabis er i virkeligheden kampen mod de hårde stoffer. Det er som om, at man simpelthen ikke over i Herning og i Tyrk, hvad fanden det hedder, de forstår ganske enkelt ikke problemstillingen. På en eller anden måde, så har de fået det indtryk, at man, når man ryger en lille fed eller tager en joint, så inducerer der om, så ligger du på heroin-junk. Det er jo helt hen i vejret.